Hej Bjørnis. I dag, der skal vi lave, der laver jeg et førstehåndsindtryk, fordi jeg har lige købt fra Maybelline deres Superstay Concealer, Full Coverage Under Eye Concealer i nummer 05 Ivory, og deres Superstay 24 Hours Full Coverage Foundation, også i Ivory. Det skal testes af, fordi jeg har jo kun gode ting om Superstay-linjen, så det skal testes af. Så vi går bare i gang. Jeg tager mere briller af. Og selvfølgelig, vi bruger en primer, og det er selvfølgelig min trusty fra NYX Angel Veil. Den er så god. Sådan der. Og man op med mine fingre, og så påfører jeg den lige til hele ansigtet. Husk altså ned ad halsen. Og jeg gør sådan her, fordi så bekæmper jeg tyngdekraften. Jeg har lige en lille vand her, der skal farvekorrigere, så jeg tager min NYX Full Coverage Concealer i grøn. Lige for at modgjøre der. Sådan der. Godt, så starter vi med selvfølgelig concealer. Og det er smart ved, at man kan bare lige tryk, så får man en, sådan en lige for applikatoren med produkt på. Vi tager den selvfølgelig her. Ja, det er faktisk et meget godt match. Og der. Nu tager vi selvfølgelig også på de sædvanlige steder, hvor jeg plejer at lægge. Så er min makeup svamp, og så begynder jeg at udtone, og så skal vi se, hvor fint den dækker. Wow! Den dækker faktisk rigtig fint. Den har virkelig... Den dækker min blå, violette, mørke rand. Det kunne være sådan, den har både sådan en gul undertone, men den har også lidt fersken i sig. Man går ind lige og farvekorrigerer en lille smule. Well, godmorgen. Og så tager vi ellers bare lige og toner resten ud. Ja, sådan kan det lugte med den her concealer. Den har den der typiske makeup lugt. Det er ikke sådan, at den lugter af noget hudplejeprodukt eller noget som helst. Så det er bare sådan en typisk makeup duft. Første indtryk indtil videre er concealeren. Den dækker så susende godt, specielt med min, mørke render. Hold da helt op. Det må jeg nok sige. Ja, så kommer vi til foundation, som jo også er i Ivory. Og så skal vi se. Den er faktisk lidt mørk, men nu må vi se, hvad der sker. Jeg ved, indtil videre er det et pump. Så er selvfølgelig min svamp igen. Ja, den er faktisk meget, den er pænt mørk, den er, altså lige her, når I ser den, så ser det ud til, at den bliver udvasket af lys, som man, som i virkeligheden, der ser den meget mørk ud, som om det er min sommerfarve. Men vi må se, om den oxiderer eller ej, eller om den bare lige går ind og finder min hudfarve. Om jeg gerne, så må jeg jo købe den, der er lysere. Hvordan den her? Den er altså pænt mørk, som om den skulle mere hedde Light Ivory i stedet for. Vi udtoner og udtoner, så vi må se. Og så selvfølgelig ned ad halsen, så den kommer til at matche. Sådan der, så den tonede godt ud med svampen. Sådan i virkeligheden på mig, der ser den faktisk mørk ud, så den er, jeg vil sige, det her, det er min sommerfarve af foundation. Nu gik jeg så efter sådan med Fit Me-linjen, hvor jeg er nummer 115 Ivory, og så gik jeg ud fra den også med Superstay, det er også ville være min farve, men det kan være, jeg skal have en tone ned,
for at det er min vinterhud, men det her, den er jo faktisk meget fin. Den giver lige sådan en naturlig tan på mig. Sådan, den gør mig lige lidt solbrun. Og det gør der ikke noget, men den ligger i hvert fald rigtig fint på huden. Sådan der. Den ligger så fint på huden. Sådan, wow. Vi må se, om den er lidt op til par med min Holy Grail, som jo er Cancer Bonestop. Vi må se, om den her lever op til det samme. Man kan i hvert fald se, den her, den skal jeg bruge om sommeren. Den er lige, det er mørk nok på mig. Men det gør ikke noget i dag, det er sådan en, det er jo, det er en ret grålig dag i dag, så det gør slet ikke spor, at vi går over og er lidt sådan tanned. Det gør ikke spor, det gør ikke spor. Jeg sætter selvfølgelig lige min foundation og gør med NYX's HD Studio Photogenic Finishing Powder i Translucent, fordi det er det allerbedste. Så jeg tager lige en lille pensel her, den fra BH Cosmetics. Sådan der, og så lige her under. Sådan der. Og sådan der. Og så tager jeg min store pudderbørste fra Real Techniques, og så sætter jeg resten af ansigtet. Sådan der, så bliver sat. Jeg vil faktisk sige, at min pudder, den gjorde den lidt lysere, men nu er den jo også bare fuldstændig transparent, så den giver den lidt et white cast. Men det ser faktisk meget fint ud indtil videre. Ja, jeg vil lægge resten af min makeup, og så vil jeg tune ind om nogle timer. Så vi tager den med ro i dag. Det er søndag. Klokken den er næsten 1. Så vi tager den derfra. Ja, så har jeg fået resten af min makeup på, og det her look, det vil være op før førstehåndsindtrykket faktisk. Så det, der er kommet lidt konturfarve og noget blush på. Og ja, og så selvfølgelig setting spray, og det har sat sig rigtig fint, sådan rigtig fint. Der er ikke gået så lang tid siden, at jeg har lagt resten på, men i hvert fald kan jeg sige, så på så langt her, den sidder stadig rigtig fint, den her foundation, og også concealeren, den er ikke sådan, den er begyndt at hænge i mine meget, meget, meget mikrofine linjer, som jeg har omkring øjnene, sådan, fordi når jeg bruger øjencreme, så. Og det har jeg brugt i flere år, så jeg har sådan, de der alderstegn, dem ser jeg først om lang tid. Men i hvert fald, det ser rigtig fint ud indtil videre, nu hvor jeg også har sat med setting spray. Ja, men jeg vil komme med løbende opdateringer på, hvordan foundation og concealeren er. Så vi tager den derfra nu. Okay, hvad er det, lave? Første chain, jeg har haft den her foundation og concealeren på nu i lidt over 4 timer. Så lad os se, hvad man siger. Ja, nej, det ser faktisk rigtig fint ud, den er ikke sådan faded her for neden, altså jeg har haft hænderne på mit ansigt og det hele, men det er ikke sådan, at der faktisk er nogen forandring, det ser stadig fint ud. Så jeg har også spist frokost og det hele i mellemtiden, men hold da nu op, det ser stadig rigtig fint ud, den er heller ikke sådan, at jeg er blevet ser så skinnende ud. Eller, nej, der er måske lidt skin her, men det ser stadig fint ud. Rigtig fint ud. Også med concealeren ser brændt godt ud. Ja, men det ser jo flot ud indtil videre. Ja, så er det tid til dagens sidste indcheckning. Fordi jeg vil gerne have min makeup af nu, og jeg vil lave ansigtsbehandling simpelthen bare rent søndag. Så lad os se, hvordan det gik, så jeg zoomer jer lige ind, så vi først tjekker med concealeren. Sådan der, nu har jeg zoomet jer lidt ind, og jeg har skruet op for lyset på mit spejl, for det er så smart, jeg kan det. Og hvad jeg sådan kan se, hvis jeg også lige tager mit forstørrelsesspejl. Ja, det har samlet sig lidt mere her under øjet, sådan med concealeren, men det er ikke så meget til at gøre noget, faktisk. Og ja, hun sidder stadig fint sådan rundt om næsen, men som nok kan sige, der er noget, der er grommet af her med min næseryg, fordi når jeg det er på grund af brillerne, altid det, der sker jo. Her rundt om min lille ven her, det er det faktisk også holdt rigtig fint.
Og ja, concealeren den er i hvert fald rigtig. Den kan jeg sige, den er fuld dækkende, som den lover sig, og den kan jeg bare godkende. Så går vi videre til vores foundation. Som vi kunne konkludere, så er den lige en tone mørk for mig, så den bliver min sommerfarve, så jeg skal over ned i den, der hedder 05, for at den passer mig, så jeg kommer ikke til at bruge den her lige forløbig. Det bliver først som henad, når vi når sådan midt foråret eller sådan noget, for hele sommeren, fordi den er lige en kende mørk. Den har gav mig en dejlig sommerbrun farve hele dagen, så det var jo meget rart med det her blæsvejr, som vi har lige i dag. Men ja. Altså, den siger, den har fuld dækning, men hvad jeg sådan kan lægge mærke til, for jeg kan se nogle af mine små pigmentpletter, de er der jo fremme. Så den er sådan medium dækning, men nu brugte jeg også kun ét pump af den, så hvis jeg havde brugt halvanden pump, så havde det måske været fuld dækning. Og jeg har haft mine hænder på ansigtet. Jeg ville gerne have været udenfor i dag, men på grund af vejret, så har jeg været indenfor hele dagen. Sådan lidt kedeligt. Så man, som kan se, den er faktisk fint fuld dækkende, men der er nok, der er lidt, måske lidt, der er falmet af, fordi jeg har haft hænderne på ansigtet. Og det har kløet lidt, og næsen, min naturlige olie er kommet en lille smule frem. Ja, den er lidt klistret næsen. Men sådan er det med min næse, den har de der tilsoppede porer, og så er der urenheder, og hvad det nu skulle være. Og ja, jeg vil i hvert fald godt kunne anbefale den her til sart hud, som jeg er sart hud, og så også til med en dehydreret tilstand, eller hvis du har tør hud, så vil jeg også anbefale den. Så hvis du har bare sådan tørre pletter efter urenheder, ja, det kommer til at hænge lidt, men det er en bagatel faktisk. Til dem, der har klassisk kombineret, måske ikke lige frem den bedste. Jeg vil næsten sige, at den er lidt på samme niveau som min Holy Grail Cast Up Won't Stop Foundation faktisk. Så det er næsten eller en dupe. Og ja, den er faktisk rigtig fin. Den er lige medium dækkende, fordi jeg kun har brugt ét pump i dag. Men den er der stadigvæk. Jeg lagde den på. Jeg var færdig med at lægge med klokken 1, så vi siger, at klokken den er ved at være 9:30 nu. Så 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ja, den har siddet på faktisk i 8 timer. Den har siddet på i 8 timer. Så det er faktisk også en god præstation. En god præstation. Den har i hvert fald, den sidder der stadigvæk. Det kan jeg se. Sådan måske en lille smule falmning, men det er ikke ret meget. Så jeg vil i hvert fald sige, den er i hvert fald også godkendt foundation. Sådan der brillerne på igen, så jeg kan se, hvad fint der foregår. Sådan der, og hvis I kan se sådan noget i min brille, så er det bare LED-lysene fra mit spejl. Sådan der. Men i alt i alt med de her Maybelline Superstay Full Coverage Under Eye Concealer og Superstay 24 Hour Full Coverage Foundation. Jeg kan kun anbefale, at I køber dem. Altså, hvis I har sart hud eller tør hud, har hudtilstanden dehydreret, så kan I sagtens klare den. Det vil redde sensitivt, det kan I sagtens klare. Jeg ved, måske sådan, hvis I har fedtet hud eller klassisk kombineret, måske ikke lige frem den bedste, fordi den holder ikke lige frem her, hvor jeg har min tilstoppede porer rundt omkring næsen. Den der er pæn sådan skinnende af mine naturlige olier. Så i hvert fald, men jeg er sart, så dem der har sart hud, tør hud og så med hudtilstanden sensitiv eller dehydreret, jeg kan anbefale dem. Som concealeren, den dækker fuldt, som I så tidligere, jeg så bare fuldstændig vågen ud. Og den her, ja, den er mørkere i forhold til, hvordan jeg ser ud, hvordan vejret er lige nu, hvordan sæsonen er. Men den er sådan lige nu, den er fuldt dækkende, når vi går op nok på et eller andet punkt hos mig. Nu var den bare lige på en medium dækning. Men godkendt, fuldstændig. Ja, men så håber jeg, I nød det her førstehåndsindtryk, som jeg lige kom med i dag. Så husk at abonnere, kommentere og like den her video, hvis I kunne lide den. Så det hjælper mig rigtig meget, og så kan I følge mig på alle mine sociale medier. Og så ses vi i min næste video. Ha' det godt så længe. Hej!